Hvad fanden mener du, mand? Det skulle overhovedet ikke jul, det er fandme april måned, mand. No. Altså, hvad fanden? Mathilde. Hvad så? Der er noget, jeg gerne vil spørge dig om. Hvad nu? Vil du gerne være min kæreste? Prøv at høre her. Tak fordi I gør så meget, husk at like og subscribe, og tak for 103 subscribers. Ja, det er fuldstændig vanvittigt. I skal have tak for det venlige. Like for flere venner. 75% af jer har ikke subscriber, som ser vores videoer. Tænk lige over det, ikke? Tak fordi I gør så meget, husk at like og subscribe.